Ronny. Vi er nødt til at finde på en eller anden måde, vi kan råde den her bank på, og jeg ved ikke hvordan. Og vi tager sådan en task, og så falske pistoler, og så siger vi, at vi har en pistol. Viser en pistol, og så går ind og røver banken. Det er en god idé, men jeg synes måske hellere, at vi skal sådan gå ind lige og se, hvor kameraerne er sådan noget, så vi kan sådan plane vores røveri på en bedre måde. Ja. Så der er også mindre chance for, at vi kommer i fængsel. Ja, det er rigtigt. Og jeg går lige hen og tuner min fars Puk Maxi. Ja. Tuner min fars Puk. Det er godt. Jeg tror næsten, vi er klar. Jeg skal bare lige se, hvor de kameraer de er. Har I brug for hjælp? Nej, vi kigger bare. Er det så nede på gulvet? Nej, Hende i tasken, hende i hende, jeg sværger det hende, jeg har ikke. Hvad fuck snakker du om? Kunne du bare printe i tasken? Jeg har ikke gjort noget. Kunne du bare printe i tasken? er chancen lige for Hvad fuck snakker du om? Kunne du bare printe i tasken? Kunne du bare printe i tasken? Bare på, at vi bliver skudt. Kunne du bare printe i posen? Hvad fanden laver I? Det var chancen til at få alle pengene. Men hvordan? Jeg tror, at vi løber efter ham, når der får alle pengene. Kunne du bare printe i posen? Kunne du bare printe i posen? Jeg har ikke gjort noget! Vent dig for hovedet!